Får du gode karakterer? Det synes jeg, men det kunne godt blive bedre. Det kan godt blive bedre. Ja. Er der nogen af dem i din klasse, der ikke får så gode karakterer? Ja. Okay. Der er nogen, der er bedre end andre. Det er som om, at vi bilder hinanden ind, at man kan måle og veje succes på en eller anden måde. Det tror jeg ikke på, man kan. Når jeg tænker nationale test, så siger jeg, hvad siger det egentlig? Hvad fortæller det om det her barn? Og i matematik, der får vi sådan nogle nationaltester og sådan noget. Nationaltest? Ja, de er sådan noget på computeren. Det er så ensidigt. Jeg synes, at vi mangler nogle flere historier om det her barn. Og for børnene betyder sådan nogle test rigtig meget. Men hvad betyder det, om man er over eller under gennemsnittet? At hvis man er under gennemsnittet, så er man dårligere. Så er man meget dårlig. Og hvis man er over, så er man meget god. Okay. De måler sig selv i forhold til det. Og det synes jeg, vi skal passe lidt på med. For det er jo ikke hele historien om et barn og dets liv. Kan du få 100? Nej, du kan ikke få sådan 100%. Det er ikke sådan nogle karakterer, du får. Okay. Du kan få sådan den bedste, en af de 5 bedste, 10% bedste, 20% bedste. Nå, så du får at vide, hvor god du er i forhold til de andre? Hvor god du er i forhold til, hvor mange der er andre børn i Danmark. Og børnene føler sig bare kigget underligt på, tror jeg. Så jeg synes, det er en rigtig skidt måde at finde ud af, om vi gør ting godt ved at teste det. Det virker ikke. Kærlighed. Jeg tror, at kærlighed er det, der gør, om du klarer dig godt eller dårligt. Jeg burde jo takke den danske folkeskole for at have givet mig så meget modstand, og givet mig så lav selvtillid. Fordi jeg som modsat har fået så meget kærlighed, at jeg har haft så stor en lyst til at sige, fuck jer alle sammen. Det er et socialt spørgsmål. Hvor mange ressourcer er der med hjemmefra? Og det behøver ikke være socialt i forhold til indkomstgrupper, det er det også, men det er også socialt i forhold til, hvor godt trives jeg derhjemme, hvad er det for en ballast, jeg møder ind i institutionen med. Og det skal der tages højde for. Du kan godt være en taberrøv og møde så meget modstand for et etableret uddannelsessystem, men hvis du samtidig får kærlighed, så kan du klare dig. Hvis du oplever, at der ikke er tid til, at nogen elsker dig, og du samtidig møder super meget modstand, så bliver du en taber. Og det der med, at vi kun synes, børnene er en succes, hvis de kan skrive deres eget navn inden de 3,5, hvis de kan regne så småt i 4-årsalderen osv. osv. Hvis det er det eneste kriterie, så bliver det et skidt udgangspunkt, for vi kommer simpelthen til at producere en masse tabere. Jeg har mødt rigtig mange af de super velfungerende, succesfulde elever, jeg gik sammen med. Og sjovt nok, så er der ikke nogen af dem, der er blevet til noget som helst. Ikke regnet ud fra, at vi sagde, hey, de bliver virksomhedsledere, eller de bliver innovatorer til at skabe deres egne forretninger. 0 af dem. Jeg tror, alle børn har talent. Jeg tror, det er et spørgsmål om at se efter, hvad det er for et talent. For alle børn har ikke talent for det samme, men alle børn har talent.